nada queda ya, nada por decir. Te aprestas tú a empezar y yo para partir. Pero por mi amor, cállate la Dios, te pido ese rincón para morir. Velkommen alle sammen her til vores lektion til de avancerede. Og det er Eva og jeg, der har fået fornøjelsen af at skulle vise jer et dagens trin, ugens trin. Og vi har valgt at fokusere på et leg wrap med Boleus. Og det vil vi vise jer. Og vi har selvfølgelig en masse øvelser, både til fører og til følger. Og vi har selvfølgelig også forskellige variationer over det her trin, men vi vil vise en grundfigur, som vi derfra arbejder ud fra og laver variationer henover. Og selvfølgelig med øvelser alene, ja, men det er lige så sjovt, og tango er sjovt, når man danser med nogen. Tango er sjovt at undervise til nogen, når der står nogen foran os. Så det kan ikke helt erstatte hverken partner eller det at danse med. Men det kan være en god forberedelse, når vi skal tilbage til den fantastiske tangoverden. Lad os vise, hvad det er for en grundfigur, vi skal arbejde med. Ja, en leg wrap eller en gancho efterfulgt af to boleus. Og vi viser den igen. Sidetrin, vægtskift på herren, ind imellem damens ben. Det er ikke særlig pænt. Men det er jo det, der sker. Yes, og nu vil Eva vise nogle rigtig gode øvelser til følgerne, som førerne selvfølgelig også meget gerne må lave, fordi det er god balanceøvelse, og det er godt i det hele taget på jeres tango-teknik. Nemlig, og vi starter sådan kronologisk, så vi starter med teknik for et gancho'en eller leg wrap'en til at starte med. Vi starter med lige at kigge på teknikken bag ved den gancho, vi laver, eller leg wrap, hvad man nu har lyst til at kalde den. Og den sker i mit åbne trin. Så det jeg gerne vil reelt, når han er der, det er, jeg vil gerne gå rundt om ham. Og nu viser jeg det lige her foran kameraet, direkte til siden. Godt. Så først går jeg ind i et åbent trin. Så sker der en rotation i overkroppen, som det første klik. Og nummer to klik i benene, og til sidst kommer benet med. Så det vil altså sige overkrop, ben, og så kommer underbenet op. Så overkrop, man kan også kalde det her hofte, fordi det er hoften, der drejer. Hoften og ben igen. Overkrop, hofte, ben. En til gang. Godt. Og hvis man gerne vil udfordre sig selv her lidt, så er det, at man kan tage sit kosteskaft med. Og husk, man jo altid kan stoppe kameraet og øve lidt længere på de enkelte øvelser, hvis man har lyst til det. Godt. Så det vil sige, at det her kosteskaft skal jeg have sådan relativt tæt på det stående ben. Det er det stående ben lige om lidt. Fordi det er nemlig der, hvor hans ben, vi leger, at det er hans ben, der kommer til at være der. Så igen fra overkroppen, hofte, ben. Og igen. Vum. Vum. Det næste, vi skal alle være kigge på teknikken bag ved Boleus. Og teknikken bag ved Boleus, det er først og fremmest ochos. Så hvis vi nu kigger på den baglæns først. Stil mig her og lave min baglandsotus som udgangspunkt. Det her, det hele kommer fra. På et eller andet tidspunkt, så begynder jeg at skære trinet af og lave bare en hofte-rebound i stedet for, hvor det hoften der fortsætter og tilbage. Og det kan jeg så gøre nogle gange med hofte og tilbage. Og selvfølgelig også, hvis jeg gøre det til den anden side. Godt. Næste trin er så, at det kommer her fra overkroppen selvfølgelig. Der er en spiral, der starter overkroppen, hofte, og til sidst så kan jeg sende benet. Og tilbage. Du kan lave det som en rebound. Overkrop, hofte og ben. Godt. Jeg viser lige nogle forskellige muligheder, og så viser jeg, at man kan gøre det med en stol eller en væg bagefter, som er en virkelig, virkelig, virkelig god øvelse. Også selvom man har en partner, fordi det er helt vildt godt at få styr på de her bevægelser i sin egen krop, før man skal sætte det sammen med en føring. Godt. Så det vil sige, at jeg kommer tilbage her. Overkrop, hofte, sender benet. Men der kunne jeg så begynde at lege med, at lade benet komme op, så det måske fortsætter op. Eller højere op. Vum.
osv. Det viser lige min stol. Hvis jeg har et højt stol, og egentlig kunne det bedste måske endda være en væg, så vil jeg selvfølgelig gerne undgå at lægge alt for meget vægt ned på den, så jeg stadigvæk er ansvar for min egen sådan, balance. Og akser man ikke desto mindre, så har jeg et holdepunkt, som gør det en del nemmere for mig, ikke desto mindre. Så find et eller andet udgangspunkt her. Og igen, baglæns hotu. Så kan jeg stå her, jeg kan lege med min hofte rebound, jeg kan også blive her. Og så begynde at lege med at sende benet, eller lade det fortsætte lidt højere op, eller lidt højere og så videre. Og så kommer vi ind i, at det også kan være sådan en rimelig god træning faktisk. Og selvfølgelig husk den anden side, hofte rebound, sende benet, måske lade det fortsætte op, eller mere op, og så videre. Meget vigtigt for mig, det er den her spiral, som jeg allerede har nævnt, at det altså starter fra overkroppen, men overkroppen kan jo ikke fortsætte for evigt den her vej eller den der vej, fordi jeg skal bevare min relation til min partner. Så det øjeblik, hvor overkroppen ikke kan fortsætte længere, så begynder den at vende tilbage, mens jeg fortsætter med at sende hoften, og når hoften ikke kan komme længere, fordi jeg jo ikke er en barbeduk, der kan blive med at dreje den her vej, så er det, at jeg sender benet som det allersidste. Og det øjeblik, hvor benet søger bagud eller op, det er der, hvor overkroppen som sagt er på vej tilbage, hvor jeg finder det her max i min dissociering, i min torsion. Så lidt hurtigere overkrop, hofte, ben. Og de her ting, det med, det jeg har øvet personligt allermest alene, det giver super, super god træning. Det samme gør sig gældende for den forlæns otius selvfølgelig. Vi kan starte med forlæns otius her, og på et eller andet tidspunkt tage trinet af og gøre det til en hofte rebound. Og så lad hoften fortsætte, fordi overkroppen skal jo blive ved relationen mod parten. Så hoften fortsætter, mens overkroppen så tilbage, og det allersidste, der fortsætter, af benet. Herfra er det super vigtigt at sørge for at få benet ned rundt om standbenet, før jeg skal tilbage. Vum. Vum. Og her der prøver jeg virkelig at holde min lår samlet, så jeg undgår de her forskellige variationer, hvor jeg måske også bliver til lidt mere risiko for min partner. Og igen, med en stol er super behageligt at øve, fordi jeg har den her relation, det gør det nemmere for mig at huske, at jeg hele tiden skal forblive med en intention imod den her retning, og huske selvfølgelig den anden side. Og når man har gjort det her side, kan man jo begynde at lege med at sætte det sammen, forlæns, baglæns, forlæns, baglæns, og den anden side, forlæns, baglæns, og så videre. Og til førende, så er der selvfølgelig også ting, som vi kan øve. Og jeg vil gøre brug af hjælpemidler. Det er altid godt at have nogle hjælpemidler, sådan så man kan på en måde tjekke efter, om man nu gør det rigtigt, eller man kan få sin krop til at finde nogle holdepunkter, som gør, at tingene bliver bedre. Og jeg synes også, der er noget motivation i, at man har nogle hjælpemidler, der hjælper en til at gøre tingene rigtigt. Det, som jeg vil have specifikt fokus på i de her øvelser, det er, hvordan vi relaterer os rundt om følgerens akse. Og første hjælpemiddel, jeg kommer med, det er et kosteskaft. Det er blevet meget populært herinde. Og et kosteskaft, ja, man kan sige meget om et kosteskaft, men det er ikke det samme som at have en kvinde foran sig. Men der er i hvert fald en klar aftegning af aksen, som vi skal rundt om. Og nu når vi har vores trin, hvor vi har vores gangtu, boleu, boleu, er det vigtigt, at jeg kan komme cirkulært rundt omkring min partners akse, så jeg ikke tager hendes balance, når vi fører vores gangtu, boleu, eller hvad det nu, vi skulle føre, om det var en balance otto for den sags skyld. Så, rundt om, egentlig bare stå her, og gerne have med, at det er overkroppen, der egentlig går først, og så flytter vi vægten. Overkroppen, flyt vægten, så vi har egentlig samme lidt skjulte rækkefølge på vores bevægelse, når, som følgerne også har, når de laver deres otto. Vi har overkroppen, så kommer hoften, og så kommer trin. Overkrop, hofte, trin. Yes. Jeg skal bruge et stykke hjælpemiddel mere, så hvis Eva vil give mig en elastik.
Fordi noget af det, der kan være svært at holde væk fra følgeren, det er ens mave. Eller sagt på en anden måde, hvis vi kan holde vores center væk fra følgeren, så går det rigtig godt. Så hvis man har en elastik sammen med sin følgers akse, så mærk hvordan at centeret er tilbage, når vi skifter vægten fra side til side her. Så elastikken skal hele tiden være stramt eller stram. Også når vi begynder at lave vægtskifte for at gå fra side til side. Så det vi skal gøre førende, det er at med udgangspunkt i vores sidetrin her rundt om følgeren, når vi skal til at lave nogle variationer, så det vi kommer til, det er at vi har til siden, vægtskifte, baglæns. Og især vægtskiftet og baglænstrinet her, kan man komme til at komme for tæt på følgeren, og så, ja, lige nu der bliver elastikken bare slap, men i real life, der vil vi tage hendes balance. Så det vil sige, til side, skift vægt, baglæns. Frem, skift vægt, til siden og til den anden side. Til den anden side. Jeg håber ikke, at elastikken falder ned, så det er virkelig et dårligt eksempel. Så frem, jeg ønsker til siden, samle tilbage. Man kunne også sige til siden, samle frem. Så får vi en anden variation. Så det gør vi. Og jeg forsøger hele tiden at holde elastikken stram. Yes. Sidste og måske allervigtigste hjælpemiddel, det er en bakke med 2 glas whisky. Så nu bliver det spændende. Det er sådan, at hvis der ikke bliver spildt nogen dråber, så må man gerne tømme glasset bagefter. Nu er det jo ikke whisky, jeg har her, så vil jeg jo ende som en dranker. Men det der er ideen her er, at jeg laver samme trin. Jeg starter i det blide, altså fra side til side. Og at der må selvfølgelig ikke gå noget til spil her. Så det der er vigtigt her, er at jeg bevarer en ro i overkroppen. Og bevarer en ro i det øjeblik, jeg skifter vægten fra side til side. Også hvis jeg skal lave de her vægtskifte. At jeg har overkroppen relativt i ro, men min underkrop med vægtskifte kan gøre næsten, hvad det passer mig, uden at bakken ligesom flytter sig. Ja, det klarer jeg meget godt. Skål! Lad os se, hvordan det fungerer, når vi kommer sammen med vores partner. Ja, er vi klar til at gøre det samme? Det er vi. Vi er knivskarpe til at holde aktien også føre og følgerne yes. Lige så. Mm-hmm. Så lad os tage vores grundfigur igen. Så fra til side, jeg skifter vægten her, samtidig med at jeg begynder at dreje min overkrop, så Eva går rundt om mig. Så går jeg ind med mit venstre ben her, og læg nu mærke til her, at jeg har en drejning i overkroppen, Eva har en drejning i overkroppen, vi overfører vægten, og det samme her, at jeg går rundt om Eva, vi laver lige en mange, og så går vi ud af yes. Så det vigtige her er, at I finder timingen mellem hinanden, at førerne ikke har travlt med at komme fra side til side, men mærker, at I har drejning i overkroppen, før I går til siden. Og så hold centret tilbage, så I ikke tager jeres følgers balance. Og for mit vedkommende er det vigtigt, at jeg sidestrændet prøver virkelig at komme rundt om ham, og desuden ikke være for hurtigt, fordi hvis jeg er for hurtigt der, så når han ikke at komme ind, så vi kan lave den her gantu, så der er sådan rimelig meget afvikling og tilpasning i det her. Og det samme gælder på leven. Kan vi lige tage den der baglæns fra baglæns på leven bare. Når Martin han går i gang herfra, nu skal han mod den anden side, før det begynder, og før min ben kommer op, ikke? Så det er det her, der hele tiden hænger sammen med mit ben. Så hvis jeg bare laver den af mig selv, det kan jeg lige vise. Jeg kender godt den her struktur, ikke? Så jeg kunne jo godt lave den af mig selv. Wow. Og det er altså. Det ser ikke nødvendigvis dårligt ud, men Martin kan godt mærke, at det har ikke en relation til ham. Så jeg skal hele tiden afvente, så det hænger sammen, så det kommer fra ham til mig.
Og det svære vel også, at samtidig med, at du skal være afventende, skal du være meget aktiv i at få dine hofter rundt. Sådan, så vi undgår, at vi fører for eksempel foran til en til at skulle gøre det her. Ja, det er sådan, kan jeg gøre det. Nej. Lige præcis. Så vi vil selvfølgelig gerne have, at jeg gør den her bevægelse sådan frit. Og det er min bevægelse. Det er bare føringen, der kommer fra Martin. Når jeg får den her føring, så sætter jeg gang i det. Fordi ellers så bliver det alt for anstrengende med alle de her mange prioriteringer. Lad os prøve at vise det uden oprør. Yes. Godt. Vi vil gerne vise et par variationer. Variationen kommer nu mest til at ligge over hos føreren. At jeg har nogle forskellige trin rundt om Eva. Men hendes trin, de forbliver de samme. Men det føles en lille smule anderledes, gør det ikke? Det gør det selvfølgelig. Så, det vi vælger nu er samme indgang. Herfra kommer jeg over, skifter vægten og går baglæns rundt om Eva. Jeg skifter vægten igen og går sidelæns rundt om hende i den forlæns. Olé. Det viser vi lige igen. Så vi har så variation nummer. Åh, må jeg sige noget her? Var det sådan? Nej. Jeg siger noget. Godt. Hvorvidt mit ben går op eller bliver nede i den baglæns maneuver, som ligesom vi snakkede om i teknikdelen. Lige nu der afhænger det af mig. Men det er klart, jeg bliver inspireret selvfølgelig af den energi, jeg får fra Martin. Så det kan godt være, at jeg føler, at han indikerer et eller andet, men i sidste ende, så er det altså mig, der bestemmer. Så jeg kan godt aftale mig selv, lige nu vil jeg gerne øve, at den bliver i gulvet, nu vil jeg gerne øve, at den går op, og så videre. Så prøv gerne de forskellige ting af. Yes, og sidste variation. I stedet for, at jeg går baglæns rundt om Eva, så går jeg forlæns rundt om Eva. Start med den samme. Og slutningen bliver også den samme. Ja, yes, den viser vi igen. Uoppa. Te aprestas tú a empezar y yo para partir.